Unga bilder bliver Nu har den set, han er gået over det, og det tager lidt af hendes opmærksomhed, men det lægger jeg ikke så meget vægt på. Nu har vi anbragt ham derovre, så næste hund ved ikke, der er nogen derovre. Det forstyrrer jo hunden lidt, ikke? Men det gør ikke så meget. Tolling synes jeg er udmærket, når vi ser bort fra den lige skulle tjekke ham derovre. Det er jo ikke nogen, det er jo ikke, skal jo ikke være en rapportering, det skal jo være lidt det der leje, og den springer lidt rundt og sådan. Så det er udmærket, det er som til at lokke. I passiviteten heller ingen problem, du får lagt den ned der. Vi stadigvæk har den ham derovre, ikke, som forstyrrer den lidt, men det er slet ikke noget, vi lægger vægt på. Der var en lille anelse utålmodig pip, men heller ikke noget, jeg vil egentlig laste hunden for jeg tror ikke, det bliver et problem for dig. Du er opmærksom på det, så det er igen det der med tilskuer, og nogen er gået derover, der forstyrrer en ung hund. Så jeg synes, det dernede, at Tolling gør den udmærket. Markering løser den også pænt. Igen, fordi han har gået den tur rundt, så tror jeg også, det trækker han den vej rundt der. Så vi ser, at hun går direkte i vand på nummer 2, den smider vi længere væk, eller over til den anden side, og det er direkte på. Hunden svømmer godt, og hurtigt tilbage også der. Og du gør det også udmærket arbejde dernede. Altså, Tys, der kravler dernede og forholder det ro, så det er jo det, der skal til for at få lokket, men det er hunden, der skal gøre arbejde dernede og lokke dem ind. Så den del er fin. I forflytningen, når følger der pænt herop. Hvis ikke der var alle de tilskuere, så vil den følge dig. Så jeg skal lige kigge en gang der, men er fint nok. I søget, det er rigtig flot søg, den laver, bruger sin næse meget aktivt og holder sit område. Altså den finder selv tilbage i området, hvis der er lidt derude. Der er egentlig ingen grund til at kalde tilbage, for den kører fint rundt der og bruger sin næse rigtig godt, søger rigtig godt, og farten er jo god. Vi har ikke den hund, der bare tonser afsted derude, men man kan se den bruger sin næse for at komme rundt der. Så det er vældig fint. Enkelt markering på land, heller ikke nogen problem, det er også direkte derude. Den har et meget mjukt greb. Afleveringsånd kunne være lidt mere sikker. Og den kommer op fra vandet også, der skal lige ryste sig en gang. Men en ung hund, og jeg vil ikke laste så meget for de ting der. Jeg kigger mere på de egenskaber. Det her det er jo en træningssag. Og få aflevering til hånd. Og den kan aflevere til hånd, det så vi dernede her i søget. Ikke? Så, jeg har skrevet sammenfattende, at det hund, som egentlig udfører sit udgift på et udmærket sæt, og du fører den også pænt, så du går til pris. Det var godt. Hvor gammel er den hund? Eller 3 her. Hvor mange førstepris er det, de skal have for at komme i åben? Så er det 1 eller 2? 1 er nok? Ja, okay. Du spurgte om det der er. Jeg var lidt i tvivl om det, hvordan det var. Okay. Ja. Så går det. Katalog nummer 3. Det var et lydighedsmenneske, der kom her, som ikke har været så meget inde på jagt, men hvis du har interessen, så er det bare med at fortsætte, og så træne med noget hvidt. For det var en herlig lille hund, du havde, helt sikkert. Så træn noget hvidt, hvis du vil det her, så kommer det også. Så tak for nu. Og vi havde en hund, der kørte, det var hende, hun fik en anden præmie. Ikke sandt? Og så har vi sidste hund, det er jo katalog nummer 1. Det jeg har skrevet her, hunden udfører sine udgifter på et udmærket sæt, og du fører den fint. Der var en lille ting med aflemningen hernede, kunne være lidt mere sikker, men ellers laver den et fint stykke arbejde. Så du får en første pris. Jeg håber næste gang, hvis jeg nogensinde bliver inviteret igen over, at der kommer nogle flere toller, og så må du samle nogle der.
Så vi kan se et større bredde af tollerne. Okay. Basse. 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 Det är ja. Grattis Marie. Tack.